I skal diskutere europæisk konkurrenceevne, men også i en ny verden, hvor det er blevet farligt at være afhængig af andre lande. Altså, er vi ude i en verden, hvor vi ikke længere kan være økonomisk afhængige af store magter som Kina, Rusland, USA? Det korte svar er ja. Det kan vi ikke, fordi vi kan jo også se nu, at handel bliver brugt som pressionsmiddel. Når USA for eksempel er uenige med kongeriget Danmark omkring Grønlands fremtid, så trues der med handelskrig ind imod Europa. Så nej, vi kan ikke være afhængige af nogen. Det skulle vi nok i virkeligheden aldrig have været. Vi skulle aldrig have været afhængige af den russiske olie og gas. Og det er også forkert, at vi har gjort os afhængige af Kina på ny teknologi. Altså Europa har vanvittigt travlt. Det er sådan set den vigtigste konklusion. Hvor ser du de gamle røde linjer måske fjerne sig i forhold til at skubbe på for nogle nye initiativer? Kan du blive sådan helt konkret på, hvad er det, der er anderledes nu, og hvor du ser, at der kan træffes nogle beslutninger, som der ikke har kunnet før? Altså den franske præsident taler for eksempel om et Grønlands øjeblik for Europa, og jeg håber, at alle i Europa griber det. Fordi hvis der var noget, vi lærte i januar måned, så er det, at vi ikke skal bøje os. Og når nogen truer os, så skal vi ture og svare tilbage på samme måde. Det virkede i januar, det tror jeg også desværre kommer til at virke fremad. Jeg siger desværre, fordi jeg vil jo allerhelst have en verden, hvor man ikke truede allierede, hvor Rusland ikke gik i krig, og hvor man handlede med sine virksomheder på ordentlige vilkår. Men alt det der er væk nu, altså den gamle verden, og jeg tror ikke, den kommer tilbage. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.